rigtig, rigtig dejligt at se så mange her i dag. Så rigtig hjertelig velkommen til jer, der er mødt op. Og I er sikkert lige så spændte, som jeg er, på at se skolepromenaden i år. Det er 5. og 6. klasse, der opfører Gummitarzan. Et meget kendt stykke, skrevet af en af de rigtig kendte forfattere, Ole Lund Kirkeby. Så vi glæder os givetvis alle sammen til det her. Så velkommen til. Når stykket er færdigt, så vil jeg meget gerne have, at man lige bliver siddende, fordi så er der nogle rent praktiske ting, vi lige skal fortsætte. Men endnu en gang, rigtig hjertelig velkommen. Thank you.
jeg kan ikke huske, hvad det hedder. De ser ens ud alle sammen. Hvordan ser de ens ud? De ligner myrer. Myrer, der står i rækker. Alle de andre børn, de kan godt se forskel på dem. Og hvis man kan se forskel, så kan man læse bøger. Skynd den bare, ellers kommer man for sent. I dag er det din tur til at læse, Ivan Olsen. Det er så kedeligt at lære bogstaver. Kan vi ikke lære noget andet? Næh, i skolen bliver man nødt til at lære det, der står i bøgerne. Hvorfor det? Ja, det står vi snak i loven, og loven skal man følge. Kan du så ikke lave lidt om på loven? Næh, jeg er bare en ganske almindelig dame, som ikke kan lave om på noget som helst. Det var en skam, for jeg får nok aldrig lært alle de tusind bogstaver. Der er også mange af dem, nu slet ikke. Jeg synes, der er ganske forfærdeligt mange. Alt for mange, synes jeg. Det er meget let at lære, vi er nemlig ikke svære. Jeg er A, jeg er B, nu skal du bare se. Det er os, man laver ord af, nu kan du begynde forfra. Jeg er A, jeg er B, nu skal du bare se. Hvis du ikke kender sproget, kan du aldrig blive til noget. Jeg er A, jeg er B, nu skal du bare se. Kom så, Ivan. Den kender du da godt. Det er A, og det er B, og det er C. Jeg kan så se, Ivan. Du kan jo godt. Prøv så igen. Det er... Nej. Nu kan jeg ikke. Det er jo blevet blandet. Jamen, Ivan, det er jo den måde, man laver ord på. Hvis du ikke kan finde ud af at blande på, så siger de jo ikke noget. Det er en skam, men det kan jeg ikke. Prøv igen i morgen. Timen er forbi. Så skal vi have gymnastik. Det er endnu værre. Det er nok nærmest værst. Gymnastik, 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 gymnastik. Arme bøjer, arme stræk. Du bliver stor, du bliver fræk, når du laver bøjer og stræk. Arme bøjer, arme stræk. Du bliver stor, og du bliver fræk, når du laver bøjer og stræk. Godt, drenge. Det er noget, vi har muskler, og så skal vi springe over bukken. Jeg tør ikke springe over bukken. Jeg falder altid ned og får næseblod. Åh, nu restdrenge er ikke bange for så lidt, vel? Jo. Da jeg var en restdreng, elsker jeg at springe over bukken. Det var fordi, jeg var så dygtig til at springe over bukken, at jeg kunne blive gymnastik her. Hvad siger du så? Jeg tror ikke, jeg skal være gymnastiklærer. Det er måske ikke godt at være gymnastiklærer. Alle resten drenge elsker at springe over bukken, så nu bare kom i gang. Nej, tak. Jo, kom nu, du går i skole for at lære noget. Hov, op igen. Så nu resten drenge slutter ikke for løbet. Nej. Thank you.
Hvordan scorer?
eller et klaver, eller et vandsedur. Den slags digedar kan man jo selv spare sammen til.
langskud eller spille fodbold. Men det er nu vist alligevel nogle ret kedelige ønsker. Jeg kunne også ønske mig, at jeg var lige så stærk som Tarzan. Men Tarzan kan spytte fra den ene side af gaden til den anden. I vil have en kerne med som bror. Tror du, Tarzan kan spytte fra den ene side af gaden til den anden? Det ved jeg virkelig ikke. Det var dog et enkelt spørgsmål. Nej, Mund. Det kan jeg nok ikke. Vi spytter vist ikke så meget ude i urskoven. Det ville ellers glæde min far, hvis jeg blev så stærk som Tarzan. Hvor bliver den fordømt i hvert fald, sagde han? Hvorfor skulle jeg glæde min far? Han glæder jo aldrig mig. Jeg kunne også synes, at jeg var en helt almindelig dreng, som næsten aldrig fik tæsk eller buksevand.
hvis ingen kan løfte dem. Det kan jeg sagtens. Nå, tror du det? Jamen, så kom med mig. Fint, den låner jeg lige. Værsgo, husk, den skal aldrig være som en måler. Ja, ja, jeg skal kun bruge den i dag. Mange gange. Det er noget helt andet med børn. Det er kun børn, der
unge mennesker bliver der altså vildere og vildere nogle stunder i vildere og vildere, det er fjernsyns skyld. Det er mærkeligt, men det her ligner slet ikke gummikøret. Og nej, der er han igen også. Ring til dig. Hej med jer. Nu har jeg fået lært en bremse. Ja, det var bare det, jeg ville sige. Meget morsomt. Nu skal jeg fiske jer op. Meget, meget morsomt. Tænk engang at fiske fisker, det er da meget, meget morsomt. Skud. Wow. Vi er også kampen, vi skal slå dem. Bye.
til 5. og 6. klasse for det her fremragende stykke. Og det gik jo heldigvis, som det skulle gøre, også i stykket. Og det er jo altid sådan, når man spiller stykke, så er der meget nogen, der synes, det er rigtig sjovt, og det er meget, som det skal være. Så alt gik op i en høj enhed, så endnu gang mange tak for det. Og så synes jeg lige, vi skal se vores mikrofon og vores instruktør heroppe. Ja, bare, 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 ja, bare
Gangnam Style.